tak til Danmission for jeres arrangement, og fordi I har gjort det muligt, at vi kunne komme ud og kan anvende det i konfirmandaktion derhjemme også. Så tak for det. Det har gjort stort indtryk på mig at se munkene vandre afsted på deres morgenvandring tidligere om morgenen i bare fødder, hvad jeg har fået at vide, at de gør i alt slags vejr, ikke paraply, heller ikke når i regntiden, ud med deres madboks, rundt i lejligheder og skaffe sig mad på den her måde. Og så skal de jo alt sammen nå om formiddagen, og så spiser de der ved frokosttid, og så ellers ikke hele resten af dagen. Det er både meget ydmygt liv, men selvfølgelig også hårde liv, også synes jeg, de må have. Selvom nogen siger måske, at de ikke laver så meget, så tror jeg faktisk, at jeg vil ikke bytte med dem som præst, kan jeg også sige. Det har gjort stort indtryk på mig, plus det også. Det, der har gjort mest indtryk på mig, det er mødet med de unge mennesker, som samarbejder på tværs af religioner. Og de unge mennesker, vi mødte i går, som var præster, altså og det var virkelig unge mennesker, deres situation, altså deres arbejdsiver og deres omsorg for menighederne. Altså, især gjorde det meget indtryk, at vi snakkede med en pige fra Katyn, som havde tårer. Alt i alt, så har det været en fantastisk tur med en masse af indtryk, som vi skal hjem og prøve at konsumere nu, fordi vi er helt fyldt op. Så en rigtig dejlig tur. Jeg kunne godt tænke mig at vende tilbage. Altså det har været fascinerende at se landet og få et indtryk, også med de køreture, vi har haft. Og mest imponerende for mig af det arbejde, vi har lært at kende, det var munkene, der havde lavet den grundskole ude på landet til de børn, som ellers ikke ville have haft en chance for at komme i skole. Det må jeg sige, det beundrede jeg meget, det arbejde. Også, og det omfattede jo også mere som kun skolen, nemlig også en slags rådgivning for familierne. Og det synes jeg er meget. Noget, jeg har hæftet mig ved, det er det der engagement, vi har mødt ligegyldigt, hvor vi har været hen og haft samtaler med grupper, så har der været et kæmpe engagement, har man kunne mærke. Og så helt tydeligt ude i klosterskolen også, og opleve, hvordan de lægger grundstenene forhåbentlig til et meget bedre Myanmar. Så kan jeg ikke lade være med at sige, at jeg kommer fra en egen, hvor vi diskuterer meget lejlighedskirker og neddrosling af gudstjenestefrekvens og sådan noget, og så kom til en gudstjeneste, hvor man sidder 1100 mennesker. Det er i hvert fald ikke det, der er dagsordenen her. Indtryk, det er, at de kristne er et mindretal, hvordan de føler, de er et mindretal. Og jeg talte med hende, der stod for pigekollegiet ude på universitetet, og hun fortalte, hvordan det var for hende, at når hun kom hjem til instituttet, så var det ligesom at komme hjem. Og når hun var ude i samfundet, ja, så var hun i et samfund, hvor hun ikke helt følte sig hjemme. Blandt andet så fortalte hun, at når hun kørte i bussen, og så munkene kom ind, og hun skulle rejse sig op for dem og give plads, så havde hun lyst til at skrige og råbe, jeg er også en nonne, og jeg har betalt for en busbillet. Jeg vil sige, at det, der har gjort størst indtryk, det har været at møde de kristne hernede. Det var jo egentlig meningen, at vi skulle have været til Katyn, men det kom vi så ikke, fordi der er brudt en borgerkrigslignende tilstand ud der. Og det at møde kristne hernede, som har fortalt om, hvad de kristne deroppe gennemgår af lidelser og smerter, som følger af bombninger og at folk de bliver slået ihjel. Ja. Det var den oplevelse, vi havde med de 3 unge mænd fra Katyn Peace Network, hvor de fortalte, at de havde været oppe i Katyn. Og man kunne bare se, hvor meget det berørte dem, og hvor ked af det de var med Katyns situation i øjeblikket. Men de grinte, fordi man viser ikke følelser her. De blev nødt til at grine af det, i stedet for at fortælle os, hvor dybt indtryk det gør på dem. Noget af det, som jeg synes har været rigtig spændende, det har været at se den sammenhæng mellem uddannelse og udvikling. Og det kan man jo forestille sig mange ting om derhjemmefra, men at se og møde nogle af de personer, som har høre deres historie, hvor de har, og især kvinderne, især de unge piger, og så de voksne kvinder, der har nydt godt af projekter og fået forandret deres liv. Det gør indtryk, især de personlige historier. Men det der måske
jeg lige tænker på nu, det er hende der var i Danmark, og som fortalte om, hvor meget hun havde fået fra Danmark. Altså noget, som vi måske passer alt for lidt på og kan nemt sætte over styr. Hun fortalte om, at hun så kristendom alle vegne, hvor hun var i Danmark i equality, i ligheden og mellem mennesker og i retfærdighed. Det er så blevet min store fornøjelse på vegne af Konfirmandaktion, Danmission og Teologisk Pædagogisk Center i Løgumkloster at sige tak for en fantastisk tur til Myanmar med indtryk, som man kan gemme rigtig længe. Og det har været en oplevelsesrig tur, som vi med garanti aldrig vil glemme. Og vi håber, at det gode arbejde både blandt kvinder, børn, voksne, kirke vil fortsætte. Tak.